Hej, og velkommen til Pots Talk. Jeg elsker pot. Ja, okay. Jeg vil gerne byde velkommen til mine venindeprinsesser i dag. Ja. Først vil jeg gerne se Snehvide, Tornerose, Belle, og sidst, og faktisk også mindst, Jasmin. Hej. Tak fordi I gad at komme. Tak fordi du måtte komme. Jeg var glad for at komme. Ja. Jasmin, hvordan var det at skulle overtage riget efter din fars død? Altså, det var meget overvældende i starten, fordi jeg savnede ham. Men det var godt, jeg havde Reje. Ikke godt, Reje? Du ved ikke, om det er tøjbomsegas? Spur. Jeg kan se, du har farvet den. Bitch. Hvorfor Ja. gør du det? Det er bare sådan, at det passer til mit outfit. Hvor Gør det er faktisk? total Ja. hipster. Jo, det ser godt ud. Tak. I lige måde. Det er godt, I er gode venner. I forhold til visse andre. Ja, altså. Tornerose, hvordan var det at vågne op til et helt andet århundrede? Altså, Er der ikke noget, du er gået glip af? altså jo, jeg har jo gået glip af mine børnebørns fødselsdag og min egen mors død. Jeg er selvfølgelig rørt over egentlig, at jeg nåede det. Så, men jeg har aldrig sovet noget af hele mit liv før. Hun lå sikkert bare knaldet med sin prins. Og det lyder. Belle, hvor mange bøger tror du, den cirka, du har læst? Jeg tror, jeg har læst alle andre bøger end deres to. Oh my god, altså. Oh my god. Fucking heks. Nå. Ja, det var så alt for lige nu. Vi har lige en lille pause, og så vil vi være tilbage. Den er skal vi så skarp. Den er så skarp, posen, altså. Oh my god. Så skarp. Jeg tror, den er okay. Du tabte den jo på trappen. Ja, det var bare, jeg tror bare, den blev chokeret over det. Hallo! Må vi ikke gerne spise for os selv? Vi fandt nogen, der ville synge med os. Kommer den tissetrold lige om lidt? Du sagde i hvert fald, du skulle tisse. Okay, Reje. Så er vi tilbage efter pausen, og vi fortsætter på spørgsmål. Jeg er æblestumpen. Vi mangler Snehvide, så derfor vil jeg spørge Snehvide. Hvordan kan det være, at du nu har fået æbler som en afhængighed? Du har jo haft en nærdødsoplevelse ved den. Har du smagt æbler? Jeg kan tage lidt fedt. Jeg kan se, du skal bruge noget. Hvor kæft, du er fed. Excuse me? Det var så alt for lige nu. Vi har lige en lille pause, og så vil vi være tilbage. For helvede, hvor glor du på? Riger. Velkommen tilbage. I denne runde har vi nogle spørgsmål fra seerne. Og Sally fra Glumsø spørger Jasmin. Hej, Jasmin. Kunne du nogensinde finde på at indføre dødsstraf i dit rige? Ja. Det har de sgu allerede. Ja, har vi ikke det? Aladdin var sgu da lige ved at blive dræbt. Har du ikke set to år? Hallo, Snehvide, det var etteren. Oh my god. Tornerose. Ja. Der går ikke rygte om, at din mor ikke bare døde. At hun blev dræbt. Hvad siger du til det? Altså, ja. Nu er hvem bare stiller det spørgsmål. Det er Elias på 70 år. Hej Elias. Og jeg så rigtig et godt spørgsmål på stiller. Jeg har vildt skrive det i mine bøger i lang tid. Bøger! Og din kæft. Ellers, Kan skrive. mors mand, drop det. Han gav hende noget medicin. Så hun sov i 200 år.
Og så kigge hendes hjerte ud. Ja. Så, ja. Rigtig, rigtig godt spørgsmål. Okay. Snehvide. Ja. Det her er fra Frederik Olsen. Og professoren af skole. Jeg spørger, hvorfor er du så grim? Jeg synes, du skal sige til ham der Frederik. Men hvis du kigger på sig selv, så var han sikkert bare sådan en grim dreng, der sidder foran computeren hele tiden og faber hele dagen lang, fordi han ikke har noget bedre at tage sig til. Han er sikkert den verdens grimmeste person. Det synes jeg, du skal sige til ham. Nå, men har du så et godt råd til ham, så han kan blive en bedre person? Han skal lade være med at bitche over andre pænere end ham. Og så skal han spise masser af æbler. Så bliver han tynd. Okay. Oh my god, altså. Hvorfor har ingen sagt, at man kan se min pappe? Ej, oh my god, er du bare nøgen? Altså, jeg troede bare, det var meningen. Han stjæler mit æble. Fucking luder. Er vi færdige nu? Det tror jeg. Okay, godt. Super. Tak for jer. Satan!